Man forlader ikke et barn. Man forlader ikke en 3-årig. Det er ligegyldigt. Man forlader ikke et barn. Jeg kan huske den her enormt store rædsel, da far han gik ud af døren derhenne. Og så kan jeg ikke huske så meget mere. Den hårdeste tid for en poliopatient i den vestlige verden, det er uden tvivl puberteten. Den er hård for alle, og for en poliopatient, for en som mig, som ikke engang kan skjule det, som har en meget udbredt halten, så er det en evig kamp. Hvem er den der haltende pige der i spejl? Det er sgu dig selv. Det var ualmindeligt ubehageligt. Og så meget ofte så står man selvfølgelig fysisk udenfor og kigger ind. Men også psykisk er det som, man står udenfor og kigger ind på en anden tilværelse. Men alle mennesker skal have en chance for en normal tilværelse, synes jeg. Og hvis man kan gøre det så billigt, for så få penge, så synes jeg, det er værd.